Han byggede et imperium fra bunden. Han var på nippet til at underskrive sit livs kontrakt, men hans oversætter ændrede hvert eneste ord. Han blev bestjålet lige for øjnene af ham. Og den, der reddede ham, var ikke hans advokat, det var en, ingen lagde mærke til. Pennen rørte papiret, og i netop det øjeblik skar en uventet stemme luften i restauranten som knust glas i en stille kirke. Preben Jensen, vær sød ikke at skrive under. Alle ved bordet stivnede. Den amerikanske forretningsmand tabte sin serviet. Advokaten, der observerede fra et nærliggende bord, rejste sig så hurtigt, at han væltede sit glas. Og oversætteren, manden, der skulle være broen mellem to sprog, mistede farven i ansigtet, som om alt blodet var drænet fra ham på et øjeblik. Men kvinden, der havde udtalt disse ord, var ingen direktør, ingen advokat, ingen, der havde en plads i den millionaftale. Det var servitrisen, den samme, der hele aftenen havde fyldt vinglas i stilhed. Den ingen havde set 2 gange på den verden behandlet, som om hun var en del af indretningen. Og hvad hun var ved at sige, ville ødelægge hele aftenen, ruinere karriere og redde livet for en mand, der ikke anede, at han blev forrådt med et smil. Men for at forstå, hvordan vi nåede dette øjeblik, må vi spole tilbage, for denne historie begynder ikke med kontrakter eller luksusrestauranter. Den begynder med mudder, med sult og med et par bare fødder, der gik 3 kilometer dagligt for at nå en skole, der ikke engang havde et komplet tag. Preben Jensen blev født i en landsby i Vestjylland, så lille, at den ikke engang figurerede på kortene. Den slags landsby, hvor gaderne er jordveje, hvor vand bæres i spande fra brønden, og hvor børn lærer at arbejde, før de lærer at læse. Hans mor, Else Jensen, vaskede andres tøj før daggry. Hendes hænder var revnet af sæbe og kulde, men de var aldrig tomme for kærlighed. Hans far var rejst, da Preben var 4 år gammel. Han efterlod ikke et brev, ingen forklaring, ingen afskedskram. Kun en gæld hos landsbyens købmand og en stilhed, som Else fyldte med arbejde og værdighed. Preben voksede op uden at vide, hvad nyt legetøj var. Hans første par sko fik han, da han var 9 år, doneret af en landsbylærer ved navn lærer Erik, der så noget anderledes i den tynde dreng med de store øjne, der altid sad på første række, selvom han ikke havde notesbog at skrive i. Lærer Erik lærte ham at læse med en gammel poesibog med gullige sider, og Preben læste hver aften ved levende lys højt, så hans mor kunne lytte, mens hun strøg næste dags tøj færdigt. Som 14-årig måtte Preben forlade skolen. Ikke fordi han ville. Hans mor blev syg, og nogen skulle skaffe mad på bordet. Han begyndte at sælge pølser ved lyskrydsene i den nærmeste by. Han så bag et bageri mod at feje guldet hver morgen. Han spiste resterne fra dagen før, nogle gange var der ingenting tilbage, men Preben havde noget, som hverken sult eller træthed kunne tage fra ham. Et sind, der aldrig hvilede. Mens andre sov, observerede han, hvordan gadens forretninger fungerede, hvad de succesfulde solgte, hvordan de talte, hvordan de så deres kunder i øjnene. Han memorerede alt. Hver samtale, han hørte, var en lektion, hver fiasko, han så hos andre en lærestræ. Han gemte for ikke at gentage den. Som 18-årig med en opspærring, der knap rakte til at købe en rusten metalvogn, satte han en smørbrødsbåd op på et gadehjørne i centrum. Han tilberedte dem efter de opskrifter, hans mor havde lært ham, med den smag, der ikke kommer fra nogen bog, men fra hænderne på en kvinde, der hele sit liv havde lavet mad med kærlighed og det lille, hun havde. Den første dag solgte han 7 smørbrød, den anden 15. Efter en måned stod folk i kø. Årene gik, vognen blev til en fast bod med et lærerstelt, boden blev til et lille lokale med 4 borde. Lokalet blev til en restaurant med eget navn, og den restaurant blev mangedoblet til at blive hjemmets smag. En kæde, der bragte traditionel dansk mad til 6 regioner i landet. Som Otto Haltrædes årig var Preben Jensen en respekteret mand med over 400 ansatte. Invitationer til gastronomiske messer på 3 kontinenter, reportager i magasiner, journalister, der kaldte ham den jordnære iværksætter på grund af historien om hans første sko, der nu var blevet en lene, men pengene ændrede aldrig hans hjerte. Hver måned sendte han penge til skolen i sin landsby. Han havde bygget en klinik, så hans mor ikke skulle rejse 8 timer i bus, når hun havde brug for en læge. Og hver december, uden undtagelse, ankom han personligt til landsbyen med kasser fyldt med nye sko til børnene. Han sagde altid det samme til dem, knælende for at se dem i øjnene. Fødder, der går med værdigheden og længere end nogen bil i verden. Børnene lå, men forældrene, der kendte hans historie, tørrede deres tårer i stilhed. Alt ændrede sig med et telefonopkald. Peter Nielsen, hans advokat gennem livet, ringede en tirsdag eftermiddag. Preben havde kendt ham i over 20 år. Peter havde været den eneste advokat, der accepterede at repræsentere ham, da ingen troede, at en pølsemand kunne registrere et varemærke. Preben, sæt dig ned, sagde Peter, og hans stemme rystede på en måde, Preben aldrig havde hørt før. Et amerikansk firma vil have distributionsrettighederne til hjemmets smag for hele Nordamerika. Vi taler om noget enormt. De vil møde dig personligt. Preben blev tavs.
Han følte noget varmt stige op i brystet. Hele sit liv havde han drømt om at bringe sin mors smagsoplevelser ud over grænserne. Ikke for pengenes skyld. Han havde allerede mere, end han nogensinde havde forestillet sig, da han sov på guldet i bageriet. Han drømte det, fordi hans mor altid sagde, den bedste måde at ære dit land på er at vise verden, hvad det er lavet af. Hvem er det? Spurgte Preben med en anstrengt stemme. De hedder Global Food Solutions. Det ledes af en mand ved navn David Miller, en fødevareindustrimagnat i USA. Restauranter, distributionskæder, supermarkeder, og han prøvede åbenbart din traditionelle smørrebrød på en messe i København, og var så imponeret, at han ville lave en direkte aftale med dig. Uden mellemled. Preben lukkede øjnene af hans mors smørbrødopskrift. Den samme han lavede i den rustne vogn. Den samme hans mor dikterede en regnfuld aften, mens hun hostede, pakket ind i et gammelt tæppe, og sagde, lær den godt. Min dreng, for den dag jeg går bort, vil denne opskrift fortsætte med at omfavne folk for mig. Der er et problem, tilføjede Peter forsigtigt. Miller og du taler ikke engelsk. Vi har brug for en oversætter, en person med absolut tillid, Preben, for hvad der bliver sagt ved det bord, vil definere fremtiden for alt, hvad du har bygget. Det var Peter, der fandt ham. Eller det troede han i hvert fald. Mads Christensen dukkede op som et perfekt svar på en desperat bøn. Han ankom til Prebens kontor med et CV, der virkede skrevet for at imponere. Studier ved Københavns Universitet, kandidatgrad i oversættelse og tolkning, års erfaring med internationale virksomheder, referencer fra konsulater og prestigefyldte advokatfirmaer. Alt upåklarligt, alt poleret, alt for belejligt. Han var femotridig år. Et smil, der inspirerede øjeblikkelig tillid, og den usædvanlige evne til at få enhver til at sænke paraderne inden for de første 5 minutter. Han talte dansk med elegance og skiftede til engelsk med en flydende lethed, der virkede medfødt, ikke tillært. Preben Jensen, det er en ære at møde dig, sagde han og gav ham et fast, men afmålt håndtryk, hverken for meget eller for lidt. Din historie er en inspiration, du kan være rolig med mig. Hver ord fra dig vil nå præcist til den anden side. Preben så stift på ham. Der var noget bag det smil, der gav ham en subtil ure. Som når man lugter røg i det fjerne, men ikke ser ilden. En fornemmelse, der prikkede et sted, han ikke kunne navngive. Men han tilskrev det nervøsitetens søvnløsheden de seneste uger, omfanget af det, der var ved at ske. Jeg beder dig kun om én ting, Mats, sagde Preben og så ham direkte i øjnene. Oversæt mine ord præcis, som jeg siger dem, med samme følelse. For når jeg taler om min virksomhed, taler jeg om hele mit liv og min mor om alt. Mats tøvede ikke et splitsekund. Hvert ord, Preben Jensen, det lover jeg dig, hvert ord vil være præcist. Og Preben troede ham, for sådan var han opdrejet. Fordi i hans landsby, når en mand gav dig hånden, og så der i øjnene vejede det mere end et hvert underskrevet dokument. Fordi Else Jensen altid sagde, at mistro folk uden grund er at besudle din egen sjæl. Hvad Preben ikke vidste, hvad han ikke kunne forestille sig, var, at Mads Christensen havde forberedt det øjeblik i månedsvis, at hans referencer var blevet fabrikeret med kirurgisk præcision, og at han, inden han trådte ind på kontoret, allerede havde underskrevet en aftale med en, der lovede ham et sekscifret beløb til gengæld for én ting. At sikre, at Preben underskrev kontrakten uden at forstå, hvad den reelt sagde. Marmorsalen var den slags restaurant, hvor luften i sig selv lugtede af penge. Marmorgulve, der reflekterede lyset fra krystallisekronerne. Tjenere, der bevægede sig som elegante skygger. Levende klavermusik, der svævede blidt mellem bordene. Den slags sted, hvor en ret kostede, hvad en gennemsnitlig familie bruger på mad i en uge. Preben ankom en halv time for tid. Han kom altid tidligt. Det var en vane, der sad dybt i hans nåler fra de dage, hvor 5 minutter for sent til lyskrydset betød, at man mistede det bedste hjørne at sælge pølser fra. Han bar sit mørkeblå jakkesæt, det hans mor Else havde hjulpet ham med at vælge, før sygdommen lavede hende i sengen. I inderlommen bar han et fotografi af sin mor. Han bar det altid til vigtige øjeblikke. Han rørte ved det med fingrene, før han satte sig som en, der beder i stilhed. David Miller trådte ind i restauranten, som om han ejede hele bygningen. Høj, gråt, tilbageskrabet hår, grå øjne, der syntes at vurdere prisen på enhver person og genstand med et enkelt blik. Hans grå jakkesæt var skåret med en præcision, der talte om europæisk skrædderkunst, og hans ur glimtede i stearinlysets skær. Med den tavse vægt af en arvet og mangedoblet formue fulgte en ung assistent, der bar en sort lædermappe, som om den indeholdt en bombe. Matt satte sig mellem de to. Broen, mellemled, manden, der angiveligt skulle forbinde 2 verdener. Middagen begyndte med høfligheder. Miller lykønskede Preben med hans virksomhedsvækst. Han talte om det danske marked, eksplosionen af nordisk gastronomi og muligheder, der åbnede sig som paladsporte. Mats oversatte med upåklagelig flydende lethed. Hans øjne skiftede mellem de 2 mænd med en urmejerens præcision. Preben svarede med passion. Han talte om sin mor, om de ældgamle opskrifter, om hvordan hver ret fra hjemmets smag var et stykke af Fjordbys historie. Mens han talte, bevægede hans hænder sig,
Hans øjne blev fugtige, hans stemme brød i kanten. Det var umuligt ikke at mærke den ægthed, der strømmede fra hver stavelse. Og så, da tjeneren fjernede anden ret, ændrede samtalens tone sig. Miller lænede sig frem, løsnede lidt på sit slips og begyndte at tale om tal, procenter, klausuler, distributionsrettigheder. Hans stemme blev lavere, skarpere som en skalpel, der forbereder sig på at skære. Og det var her, Mats begyndte at spinde sin fælde. Miller siger, at han gerne vil begynde med distribution i 20 lande med en procentdel på 12% af nettooverskuddet til dem, oversatte Mats uden at en eneste muskel i hans ansigt rystede. Hvad Miller rent faktisk havde sagt, var 25%. Preben rynkede let på panden. Noget ved det tal irriterede ham som en sten i skoen. 12% virker lavt for kvaliteten af vores produkt. Så til ham, at jeg tænker på 18 eller 20%. Mats nikkede med en forstående gestus, vendte sig mod Miller og oversatte med samme naturlighed, som en professionel løgner trækker vejret. Preben Jensen accepterer 12% og er desuden villig til at overgive kvalitetskontrollen af ingredienserne til deres team. Miller løftede øjenbrynene. Et langsomt smil bredte sig over hans ansigt. Han så på og Preben og nikkede med ægte beundring. Fremragende, det gør tingene meget lettere. Han siger, at han er meget imponeret over deres generøsitet, Preben Jensen. Oversatte Mats. Preben smilede stolt. Han troede, han vandt. Han troede, at hans produkt talte for sig selv, og således ord for ord blev forretteriet spundet som et usynligt spindelvæv mellem porcelænstallerkener og krystalglas. Så skete der noget, der næsten ødelagde alt for Mats. Millers assistent, en ung blond mand med briller, der havde været tavs hele aftenen, tog en note på sin tablet og mumlede lavt. 25% is generous from our side already. Mats følte sin mave fryse til. Han kiggede skævt på Preben, men forretningsmanden var koncentreret om sin tallerken og skar et stykke kød med en mandens kluntede elegans, der havde lært borgmander som voksen. Han havde ikke hørt noget. Mats rømmede sig og nærmede sig assistenten med et afslappet smil. Han sagde noget på engelsk meget lavt og pegede på dokumentet. Den unge mand nikkede og vendte tilbage til sin tavle. Krisen afværkede, men en sveddråbe løb ned ad Mats tinding, og han tørrede den diskret væk med servietten, som en, der jager en imaginær myg væk. Ingen lavede mærke til det, bortset fra en person. Sofie Rasmussen var 26 år og havde arbejdet i Marmorsalen i 3 år. Hun var født i Aarhus, datter af en gymnasielærer og en sygeplejerske. Med et fuldt stipendium studerede hun internationale relationer og lærte engelsk, fransk og portugisisk med overbevisning om, at sprog var broer, der kunne føre dig hvor som helst i verden. Og hun havde ret, men livet valgte at opkræve sin told på det værst tænkelige tidspunkt. Da hendes far blev diagnosticeret med en sygdom, der krævede dyr behandling, måtte Sofie opgive sit job i et konsulentfirma for at dække de medicinske udgifter. Hun tog jobbet som servitrice som noget midlertidigt, et plaster, et indtil videre, der allerede havde varet 3 år, 6 måneder og 14 dage. Men hver aften, efter restauranten lukkede, studerede hun, læste, forberedte sig. For Sofie Rasmussen nægtede at tro, at servering af bord var slutningen på hendes historie. Den aften blev hun tildelt bord 7, Prebens bord, og fra det øjeblik, hun serverede for retterne og hørte Mats oversætte, tændte noget inde i hende som en nødsirende. Først sagde hun til sig selv, at hun måtte have hørt forkert. Restaurantens summen, klavermusikken, glassenes klang, alt skabte et lydtæppe, der kunne forvirre selv det mest trænede øre. Men da hun nærmede sig for at servere rødvin med flasken skråtholdt ved bordet, og Mats ord nåede tydeligt hendes øre, følte Sofie, at jorden åbnede sig under hende. Mats oversatte ikke, han fabrikerede en fuldstændig løgn med den ro, hvormed man reciterer en bøn før sengetid. Flasken rystede i hendes hænder. En dråbe vin faldt på den hvide du som en mørk og foruroligende plet. Jeg er så ked af det, mumlede hun, mens hun tørrede af med en serviet bøjet hoved, for at ingen skulle se udtrykket af rædsel, der forrådede hendes ansigt. Hun gik tilbage til køkkenet med rystende ben, lænede sig mod den rustfri stålvæg og lukkede øjnene. Hendes kollega, en anden servitrice, spurgte, om hun var okay. Ja, jeg skal bare lige have et øjeblik, svarede hun, men hun var ikke okay. Hun havde lige opdaget, at en mand blev røvet lige for øjnene af alle, uden pistol, uden vold, uden skrig, kun med forgiftede ord og et perfekt smil. Hun kiggede ud i spisestuen gennem køkkenvinduet. Hun så Preben tale med hænderne, med lyse øjne, med den umiskendelige passion hos en, der elsker det, han har bygget. Og hun så Mats nikke smile og fortsætte med at ødelægge det med hver falsk oversættelse. Sofie havde 2 muligheder: forblive tavs, afslutte sin vagt, få sin drikkepenge og gå hjem, som om intet var hent, eller gøre noget, der sandsynligvis ville koste hende hendes job, hendes eneste indkomst, pengene, der betalte hendes fars behandling. Hun tænkte på sin far, på hvad han altid havde lært hende i sine etiktimer. Datter, den dag du ser en uretfærdighed og kigger den anden vej, den dag holder du op med at være den du er. Og Sofie Rasmussen var ikke villig til at holde op med at være den hun var.
Tilbage ved bordet gjorde Miller et tegn til sin assistent. Den unge mand åbnede den sorte lædermappe og tog et tykt dokument frem, indbundet med en mørkeblå omslag, der bar Global Food Solutions gyldne logo. Han placerede det på bordet med den højtidelighed, hvormed man præsenterer en dom. Matt tog dokumentet og begyndte at forklare klausulerne for Preben. Ifølge hans oversættelse garanterede kontrakten fuld beskyttelse af de originale opskrifter, majoritetshandel i overskuddet og en særlig form til de lokale fællesskaber i Fjordby, der producerede ingredienserne. Hvert ord var en løgn, virkeligheden var brutal. Den kontrakt overførte rettighederne til alle hjemmets smacks opskrifter til Global Food Solutions permanent, irreversibelt. Preben ville uden at vide det underskrive dødsdommen over sin egen virksomhed. Else Jensens arv, pakket og solgt som handelsvare. Preben tog pennen ud af inderlommen på sin jakke. Ikke en hvilken som helst pen, det var den samme. Han havde købt den dag, han åbnede sin første restaurant, sort med en guldstribe, med navnet Hjemmets Smag indgraveret med små bogstaver. Han drejede den mellem fingrene med ærefrygt, som om han holdt et fragment af sin egen historie. Så til her. Miller, sagde Preben med stemt skældende i kanten, at for mig er det at underskrive denne kontrakt som at give nogen et stykke af mit hjerte. At min mor altid sagde, at mad er den måde, de der ikke længere er her, fortsætter med at omfavne dig, og at jeg håber, han vil passe på disse smagsoplevelser, som jeg har passet på dem hele mit liv. Et par ved nabobordet, der havde hørt fragmenter af samtalen på dansk, vendte sig diskret for at se manden i det blå jakkesæt, der talte med fugtige øjne om sin mor. Mats oversatte noget helt andet, noget koldt, virksomhedsagtigt tomt, noget der ikke havde en dråbe af den sjæl. Preben havde udgydt i hvert ord. Miller lyttede til oversættelsen, nikkede tilfreds og pegede på den stiplede linje i slutningen af dokumentet. Pennen bevægede sig ned mod papiret. Fra den anden ende af salen så Sofie Metalspidsen røre den første bue i bogstavet A. Preben, navnet på en mand, der var på nippet til at underskrive sin egen ødelæggelse. Sofies hjerte bankede så voldsomt, at hun følte slagene i tindingerne. Hun kiggede sig omkring. Restaurantchefen stod ved indgangen og talte med nogle gæster. Hendes kolleger passede andre bord. Ingen kiggede på hende. Ingen ville stoppe hende, men ingen ville heller støtte hende. Hun trak vejret. Hun slap sølvbakken på det nærmeste bord med en metallisk lyd, der fik 2 gæster til at løfte hovedet. Hun gik 1 skridt, 2, 5, 10. Hvert skridt tungere end det forrige, som om gulvet blev til vådt sand. Hun følte forklædet stramme om brystet. Hun følte frygten som et levende dyr klatre op i halsen på hende. Hun stoppede bord 7, kiggede direkte på Preben, og med en fast stemme, der stod i skærende kontrast til det jordskælv, der rystede hendes hænder, udtalte hun de ord, ingen tjener i den restaurants historie nogensinde havde udtalt. Preben Jensen, vær sød ikke at underskrive det dokument. Stilheden faldt over bordet som en cementplade. Pianisten fortsatte med at spille, men for de 5 mennesker samlet omkring den hvide dug var hele verden stoppet. Mats blegnede. Hans højre hånd knyttede sig under bordet. Miller rynkede panden uden at forstå ordene, men følte spændingens tyngde som et trykfald før en storm. Hans assistent stoppede med at taste på sin tablet. Peter Nielsen, der observerede fra et nærliggende bord, rejste sig så hurtigt, at stolen skrabede mod marmoret, og flere hoveder vendte sig. Preben løftede blikket. Pennen svævede millimeter fra papiret, og han så den unge kvindes øjne. Mørke, skinnende øjne, fyldt med en blanding af absolut frygt og urokkelig beslutsomhed, der ramte ham i brystet som et årtier gammelt minde. For det samme blik, præcis det, var det hans mor havde, når inddriverne kom til deres dør, og Else Jensen stod foran dem lille, men uovervindelig, og sagde med en stemme af sten, herfra tager I ingenting. Hvem er de? Spurgte Preben hviskende. Det er ligegyldigt, hvem jeg er, når svarede Sofie. Det, der betyder noget, er, hvad jeg har hørt hele aftenen. Mats reagerede. Preben Jensen, denne kvinde har intet at gøre med vores møde. Hun er bare en servitrice, der sikkert er forvirret. Sofie lod ham ikke afslutte. Hun vendte sig mod ham, så på ham med en isende ro og sagde på perfekt engelsk henvendt til Miller. Mr. Miller, I need you to know that your translator has been lying to both of you all night long. Every single number he gave Mr. Jensen was wrong, and that contract does not say what he told this man it says. Millers ansigt forvandlede sig, hans forhandlingssmil frøs. Hans blik vandrede fra Sofie til Mats, og hvad han så på oversætterens ansigt var den højeste bekræftelse, stilheden kan give. For Mats Christensen, manden med det lette smil og de præcise ord, var blevet fuldstændig stum, med åbne læber, med øjnene som et fanget dyr, der ved, at buret netop er lukket. Sofie vendte sig mod Preben. Hendes stemme skældede, men hendes ord faldt på bordet med tyngden af en sandhed, der ikke længere kunne holdes inde. Deres oversætter har løjet for dem hele aftenen. Hvert tal, han har fortalt dem, er falsk. Hver klausul, han har forklaret dem, er opfundet. Og den kontrakt, de er ved at underskrive, beskytter ikke deres virksomhed. Preben Jensen, den fratager dem for evigt. Preben sænkede pennen.
Han lagde den på bordet med den blidhed, hvormed man slipper en granat, før den eksploderer. Og i hans øjne, hvor der for et øjeblik siden strålede glæden ved en opfyldt drøm, brændte nu noget helt andet. Stilheden ved bordet varede præcis 4 sekunder, men det var de 4 længste sekunder i alle de tilstedværendes liv. For i den stilhed rummede en hel livs indsats på nippet til at blive ødelagt, et forræderi beregnet til mindste detalje. Og en kvindes umulige mod, der risikerede alt for en fremmed. Og hvad der fulgte efter de 4 sekunder, ændrede livet for hver person ved bordet for altid. 4 sekunder. Så længe varede stilheden, men i de 4 sekunder levede hver person ved bordet et helt liv. Preben så på Sophie uden at blinke. Hans hånd hvilede stadig på pennen, men han holdt den ikke længere. Han havde sluppet den, som man slipper noget, der pludselig brænder. Han følte brystet stramme, kæben spændt og en døv summen i ørerne, som om nogen havde slået en klokke inde i hans kranium. Mats var den første til at bryde stilheden. Han rejste sig med en tvungen latter, der lød hul, som en falsk mønt, der falder på marmor. Det er latterligt, Preben Jensen. Denne frøken ved ikke, hvad hun taler om. Hun er servitrice. Med al respekt, siden hvornår forstår en person, der serverer retter, internationale kontrakter? Ordene strømmede ud af hans mund i en tone, der forsøgte at være nedladende, men hans stemme rystede på den sidste stavelse, og den rysten afslørede ham mere end nogen tilståelse. Sophie var ikke en centimeter. Hun så direkte på ham og svarede med en ro, der syntes hugget i sten. De har ret, herr Christensen. Jeg er servitrice. Jeg serverer retter, fylder glas, men jeg taler også 3 sprog, og jeg har hørt hvert ord. De har sagt denne aften. Hver løgn, hver tal de ændrede, hver klausul de opfandt. Hun vendte sig mod Miller og fortsatte på engelsk med en udtale, der fik den amerikanske forretningsmand til at åbne øjnene, som om han så hende for første gang. Mr. Miller, you offered 25%. He told Mr. Jensen you said 12. Mr. Jensen asked for 18. He told you Mr. Jensen accepted 12 and was willing to give up quality control. Nothing this man translated tonight was real. Nothing. Miller forblev ubevægelig. Hans blik fæstnede sig på Mats som en gloende søm. Han behøvede ingen til at bekræfte noget. Oversætterens forrødne ansigt var det mest veltalende bevis, der fandtes. Peter Nielsen ankom til bordet med rødglødende ansigt. Han havde hørt nok fra sin position. Han tog kontrakten med begge hænder, holdt den op mod lysekronens lys og begyndte at læse klausulerne på engelsk med langsomheden af en, der desarmerer en bombe ledning for ledning. Efterhånden som han læste, forvandledes hans udtryk. Først var der forvirring, derefter vantro og til sidst en tavs vrede, der gjorde hans hals rød og spændte hver muskel i kæben. Preben, sagde Peter uden at løfte blikket fra dokumentet, med en stemme han knap kontrollerede. Denne kontrakt overfører fuld ejendomsret til alle dine opskrifter. Alle. Den traditionelle smørrebrød, frikadellerne, din mors bagværk. Alt bliver Global Food Solutions ejendom permanent, uden ret til nogensinde at få det tilbage. Preben følte, at luften slap ud af hans krop, som om et hul var blevet åbnet i brystet på ham. Han stak hånden i inderlommen på sin jakke og rørte ved fotografiet af sin mor. Han klemte det med fingrene, som om han kunne føle hendes hånd holde ham. Min mors opskrifter, hviskede han med brudt stemme. De ville tage min mors opskrifter fra mig. Han råbte ikke, slog ikke i bordet, fornærmede ingen. Han gentog blot disse ord i et hvisken, der gjorde mere ondt end noget råb. For der var noget i måden, han sagde min mor på, der fik selv pianisten på den anden side af salen til at stoppe med at spille, som om den mands sår havde rejst gennem luften og rørt hans hænder. Miller rejste sig fra stolen. Hans ansigt havde ændret sig fuldstændigt. Han var ikke længere den beregnende forhandler, der var trådt ind i restauranten en time tidligere. Nu var han en mand, der lige havde opdaget, at nogen havde brugt hans navn til at begå noget, han aldrig ville have tilladt. Han så på Mats og talte til ham på langsomt, tungt engelsk, lavet med en kontrolleret vrede, der var langt mere skræmmende end noget råb. I came here to make a fair deal with a man I admire. I came here because his food moved me, and you used my name, my company, to try to steal everything from him. You are done. Mats tog et skridt tilbage, åbnede munden for at forsvare sig, men der kom ingen lyd. Han søgte med blikket en udvej, en allieret, nogen der kunne støtte ham. Han fandt ingen kun ansigter, der så på ham med den foragt, der var forbeholdt dem, der forråder de sårbare. Hvem hyrede dig? Spurgte Peter og tog et skridt frem mod ham. For du har ikke fundet på alt dette selv. Nogen placerede dig der. Nogen fabrikerede det CV. Hvem var det? Mats svarede ikke. Han tog sin jakke fra stoleryggen og gik hurtigt, kluntet mod udgangen, med sænket hoved og sammentrækket skuldre, som en, der forsøger at gøre sig lille, så verden ikke ser ham. Men før han nåede døren, talte Preben, og hvad han sagde, stoppede Mats brat, som om ordene var en betonvæg. Mats. Oversætteren stoppede, han vendte sig ikke om. Min mor vasker andres tøj for at give mig mad, sagde Preben med skælme, men fast stemme. Hun stjal aldrig noget fra nogen. Ikke en øre, ikke et stykke tøj.
Og i dag forsøgte du at stjæle det eneste, jeg har tilbage af hende. Hendes opskrifter, hendes minde, hendes omfavnelse lavet til mad. Han holdt en pause, trak vejret og tilføjede noget, ingen af de tilstedeværende nogensinde vil glemme. Jeg ønsker dig intet ondt, men jeg håber, at du en dag vil forstå, at det, du forsøgte at stjæle i aften, er uvurderligt. For ting, der er tilberedt med kærlighed, kan hverken købes eller sælges, de kan kun arves. Mats forlod restauranten uden et ord. Glasdøren lukkede bag ham med en blød lyd, der midt i stilheden virkede som torden. Preben stod ved bordet. Han rystede ikke af vrede, men af noget dybere, af den blanding af lettelse og smerte, som kun den kender, der var et sekund fra at miste det, han elsker mest i verden. Han løftede blikket og søgte Sofie. Han fandt hende stående 3 skridt fra bordet, med hænderne foldet, med øjne fulde af tårer, som hun nægtede at lade falde, med forklædet krøllet mellem hænderne. Hvad hedder du? Spurgte Preben hende. Sofie her. Sofie Rasmussen. Preben gik hen til hende og foran David Miller, foran Peter, foran hele restauranten, der nu havde opgivet at lade som om de ikke kiggede, gjorde han noget, ingen forventede. Han tog hendes hænder, de samme hænder, der serverede retter og bar bakker. Han holdt dem mellem sine egne, de hænder, der var hærdet af 4 års arbejde, og sagde med brudt stemme, Sofie, i aften gav du mig alt tilbage, hvad jeg næsten mistede. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal betale dig for sådan noget. Sofie rystede på hovedet, og en tår slap endelig ud. De skylder mig en tæt, Preben Jensen. Min far sagde altid til mig, at sandheden ikke skal betales, den skal gives. Og i det øjeblik begyndte nogen ved nabobordet at klappe. Derefter en anden og en til, ind til hele restauranten, uden at vide præcis, hvad der var sket, men følte vægten af det, de netop havde været vidne til, fyldtes med en applaus, der fik krystalglas til at vibrere på borden. Men aftenen var ikke forbi, for mens Mats Christensen forsvandt i gadens mørke, ringede hans telefon. Og personen i den anden ende af linjen var ikke en, der accepterede fiasko. Og hvad der var på vej, ville være meget værre end en falsk oversættelse. Mats Christensens telefon vibrerede 3 gange, før han turde svare. Han stod på fortovet foran marmorsalen med jakken krøllet under armen, slipsen løsnet og koldsved klistrende skjorten til ryggen. Skærmen lyste i mørket med et navn, der ikke var et navn. Kun et bogstav. Mats lukkede øjnene, slugte og svarede. Det virkede ikke, sagde han, før den anden person kunne tale. Hans stemme var brudt som et barns, der ved, at en straf er nært forestående. Der var stilhed i den anden ende af linjen, en stilhed, der knap varede 3 sekunder, men for Mats virkede det som en evighed. Og så svarede en dyb, rolig stemme, uden synlig følelse. Det ved jeg allerede. De ringede lige fra restauranten. Ved du, hvad du lige har gjort, Mats? Du mistede ikke kun kontrakten. Du har lige sat lys på noget, der skulle have været i mørket. Mats følte sine ben give efter. Han lænede sig mod en lygtepæl og kiggede op mod himlen, som om han søgte efter ilt. Det var en servitrice, mumlede han. En servitrice, der taler engelsk. Hvem kunne forudse sådan noget? Du skulle have forudset alt. Det var derfor, jeg betalte dig. Det var derfor, jeg fabrikerede dit CV, dine referencer, hele din historie. Og du kommer her og fortæller mig, at en kvinde med et forklæde afvæbnede dig på 3 sekunder. Linjen blev afbrudt uden afsked, uden eksplicit trussel, kun tomheden af et afsluttet opkald, der i den kontekst lød farligere end noget ord. Mats stod ubevægelig på fortovet i flere minutter. En taxa kørte forbi ham og tilbød ham service. Han svarede ikke. En gadesælger tilbød ham cigaretter. Han svarede heller ikke. Han var lammet af noget, der gik ud over frygt, den absolute sikkerhed for, at han havde rodet sig ud i noget, han ikke længere kunne komme ud af. Inde i restauranten, mens klapsalverne stilnede af, og gæsterne langsomt vendte tilbage til deres samtaler, var en stille storm under opsejling. Marmorsalens manager, en slank mand i sort jakkesæt og sølvfarvet slips ved navn Bjarne Madsen, krydsede salen med hurtige og præcise skridt. Han havde kæberne sammenbidt og øjnene rettet mod et enkelt mål. Sofie Rasmussen, sagde han hendes navn, som var det en dom. Mit kontor nu. Sofie nikkede uden at sige noget. Hun vidste, hvad der kom. Hun havde vidst det lige fra hun slap bakken og gik hen til bordet. I marmorsalen afbrød en tjener aldrig en kunde, og der slet ikke et forretningsbord med udlændinge. Det var regel nummer 1, den der blev indprintet i hver medarbejders sind fra første dag. Men før Sofie tog et eneste skridt, trådte Preben i vejen, ikke med aggressivitet, ikke med autoritet. Han trådte i vejen med den ro, der kendetegner en mand, der har stået over for ting, der er langt værre end en restaurantmanager. Undskyld, sagde Preben og så direkte på Bjarne. Må jeg vide, hvad der skal ske med denne unge kvinde? Med af respekt her, Jensen, det er en intern sag for restauranten. Frøken Rasmussen overtrådte serviceprotokollen, og frøken Rasmussen. Preben afbrød ham med en stemme, der ikke tålte diskussion. Har netop reddet mig fra at underskrive en kontrakt, der ville have frataget mig alt, hvad jeg ejer. Alt, min virksomhed, mine opskrifter, min arv. Hvis de straffer hende for at have talt sandheden, så har denne restaurant og jeg et problem. David Miller, der stadig stod ved bordet, greb ind på engelsk. Peter oversatte med det samme. Så til manageren,
at hvis han fyrer denne kvinde, vil jeg personligt sørge for, at hver eneste vigtige kunde, jeg kender, får at vide, at her på restauranten straffes ærlighed. Og jeg kender mange. Bjarne Madsen kiggede på Miller, kiggede på Preben, kiggede på Peter og til sidst på Sofie, der stod tavs med hovedet højt og hænderne roligt ved siden af kroppen. Manageren trak vejret dybt, justerede sit slips og sagde med et tvungent smil, det var en misforståelse. Sofie, vend tilbage til din tjeneste. Intet er sket. Men Preben var ikke færdig. Han nærmede sig Sofie og sagde lavt, kun så hun kunne høre det, du hører ikke hjemme her, Sofie. Og jeg siger det ikke som en fornærmelse. Jeg siger det, fordi jeg kender de mennesker, der er på det forkerte sted. Jeg var en af dem i lang tid. I morgen vil jeg have, du finder mig. Vi skal tale. Sofie svarede ikke med ord, hun nikkede bare. Men i hendes øjne dukkede noget op, som ikke havde været der i lang tid. Håb. En time senere var restauranten lukket for offentligheden, men bord 7 var stadig optaget. Preben, Peter og David Miller sad stadig under det dæmpede lys fra en lysekrone, der allerede brændte ud. På bordet lå den falske kontrakt åben som et blottet sår. Miller talte først. Peter oversatte hvert ord med præcision, bevidst om, at nu mere end nogensinde kunne sandheden ikke tåle en eneste revne. Preben Jensen, jeg har brug for, at de forstår noget, begyndte Miller. Hans tone var ikke længere den kolde forhandler, der var ankommet timer tidligere. Det var en ubehagelig, skamfuld mands tone, der forsøgte at genopbygge noget, der var brudt. Denne kontrakt, de har på bordet, er ikke det dokument, mit juridiske team har udarbejdet. Det er det ikke. Preben rynkede panden. Hvad mener de? Miller tog sin telefon frem, fandt en fil og viste den til Peter. Det var et digitalt dokument med Global Food Solutions brevhoved, men med helt andre klausuler. Peter læste det i stilhed sammenlignet afsnit for afsnit med den trykte kontrakt, der lå på bordet. Preben, sagde Peter og løftede blikket med vidt åbne øjne. Millers originale kontrakt er fair. 25% overskud, fuld beskyttelse af opskrifter, opsigelsesklausul til din fordel, fællesskabsfond for Fjord B. Alt, hvad Mats fortalte dig, den sagde, er faktisk det originale dokument siger. Nogen har ændret den trykte kontrakt. Nogen har udskiftet det rigtige dokument med dette falske før middagen. Luften ved bordet blev tyk. Preben behandlede informationen langsomt, som en, der samler et puslespil med brikker, han ikke vil røre ved. Så Miller vidste det ikke, mumlede han. Nej, bekræftede Peter. Miller kom med en ren aftale. Nogen inden for kæden, nogen med adgang til mappen ændrede papirerne, og Mats var der for at sikre, at du underskrev den falske version uden at fatte mistanke. Miller tilføjede gennem Peter. Min assistent forberedte dokumenterne og lagde dem i mappen, før vi forlod hotellet. Mellem det øjeblik og middagen havde nogen adgang, og jeg forsikrer dem, Preben Jensen, at jeg vil finde den person, for de brugte mit navn og min virksomhed til at forsøge at ødelægge deres, og det vil jeg ikke tolerere. Preben så stift på ham i flere sekunder. Han ledte i den mands øjne efter det samme, han ledte efter hos alle, sandhed, og hvad han fandt, var tilstrækkeligt. Jeg tror dem, sagde Preben, for min mor lærte mig at skelne mellem en mand, der lyver med munden, og en mand, der taler sandt med øjnene, og de fortæller mig sandheden. Miller rakte hånden ud over bordet. Preben tog den, og det håndtryk, uden oversætter, uden mellemled, uden ord, sagde mere end nogen kontrakt i verden. Peter Nielsen så ikke den nat. Han kom direkte til sit kontor fra restauranten. Han løsnede sit slips, tændte skrivebordslampen og begyndte at ringe op den ene efter den anden med en barsk tålmodighed som en mand, der ved, at hvert minut tæller. Han kontrollerede Mats Christensens referencer en efter en. Han ringede til Københavns Universitet. Ingen med det navn figurerede i oversættelses- og tolkningsprogrammet, hverken som færdiguddannet, aktiv studerende eller endda som afvist ansøger. Han ringede til konsulatet, der angiveligt havde ansat ham i 2 år. Personalechefen forsikrede ham, at de aldrig havde haft en ansat ved navn Mats Christensen. De advokatfirmaer, der figurerede som referencer på hans CV, sagde præcis det samme. De havde aldrig ansat, konsulteret eller endda interviewet nogen med det navn. Alt var falsk. Hver linje, hver reference, hvert certifikat. En professionel identitet fabrikeret med præcisionen af en, der vidste præcis, hvordan man snyder en erfaren advokat. Og det var det, der gjorde mest ondt på Peter, for han var blevet snydt. Han havde bragt Mats, han havde sat Ulven ved indhegningen, han skænkede sig en kop kaffe, der allerede var kold, og fortsatte med at lede. Han gennemgik offentlige registre, professionelle databaser, sociale medier, og så fandt han noget, der ændrede retningen på det hele. Ved at gennemgå registrene for det kurfirma, der havde leveret kontraktdokumenterne til Millers Hotel, opdagede han, at den originale pakke var blevet modtaget af Millers assistent-klon 14, men der var en anden modtagersignatur i samme register, en time senere, autoriseret med et andet navn, Jørgen Madsen. Peter følte en kuldegysning løb ned ad ryggen. Han kendte det navn, han kendte det meget godt. Jørgen Madsen havde været Prebens partner for år tilbage.
i hjemmets Marks tidlige dage, da virksomheden blot var en restaurant og en drøm. Madsen havde skudt nogle penge ind, og Preben havde lagt alt det andet. Arbejdet, opskrifterne, de sene nattetimer, sjælen. Da forretningen begyndte at vokse, ønskede Madsen at ændre opskrifterne for at reducere omkostningerne, erstatte originale ingredienser med industrielle versioner, omdanne Else Jensens mad til fabriksprodukt. Preben nægtede, og den afvisning førte til en adskillelse, der skønt lovlig og ren, efterlod et nag hos Jørgen Madsen, der gærede i årevis som en stille gift. Madsen fik sin retfærdige andel af pengene, men hvad han virkelig ønskede kunne ikke købes. Opskrifterne, hemmeligheden, sjælen i hjemmets smag. Og nu havde Peter hans navn i et kurregister på samme hotel samme dag, ved siden af mappen, der indeholdt en kontrakt, som nogen havde ændret. Peter tog telefonen og ringede til Preben. Klokken var 4 om morgenen. Preben svarede ved første ring. Han havde heller ikke sovet. Preben, jeg ved nu, hvem der står bag alt dette, sagde det. Jørgen Madsen. Stilheden, der fulgte, var anderledes end alle aftenens stilheder. Det var ikke en stilhed af overraskelse, det var en stilhed af smerte. Den slags smerte, man føler, når man opdager, at en, man har vist tillid, en, man har delt brød og drømme med, har planlagt at ødelægge en bag ens ryg. Jørgen, gentog Preben lavt. Og i det ene ord rummede en hel historie om brudt venskab, om udstrakte hænder, der nu stak, om delte måltider, der nu smagte af forræderi. Preben huskede sidste gang, han havde set Jørgen. Det var dagen, de underskrev ophævelsen af partnerskabet. Jørgen havde givet ham hånden, ønsket ham held og lykke og sagt med et smil, som Preben forvekslede med modenhed. Intet nag, Preben, forretning er forretning. Og Preben, naiv som altid, havde troet ham, fordi han ønskede at tro ham, fordi det var lettere at tro, at et venskab kunne ende rent, end at acceptere, at nogen så inficeres i stilhed, indtil de bliver til noget uigenkendigt. Hvad gør vi? Spurgte Preben efter en lang stilhed. I morgen tidlig vil jeg fremlægge alt for myndighederne, svarede Peter. Men du skal være forberedt, Preben, for hvis Jørgen var i stand til at arrangere alt dette, vil han ikke forblive stille, når han finder ud af, at vi har opdaget ham. Dette er kun begyndelsen. Preben lagde telefonen på, satte sig på sengekanten og kiggede på fotografiet af sin mor, han havde efterladt på natbordet. Else Jensens ansigt så tilbage på ham med det udtryk, han kendte udenad. Halvt ømhed, halvt vildskab. Og mor, hviskede han, du sagde altid, jeg skulle passe på dem, der smiler meget. Jeg skulle have lyttet til dig. Imens, på den anden side af byen, i en lille lejlighed på 3. sal i en bygning uden elevator, kom Sofie Rasmussen hjem med rystende ben og hjertet stadig bankende. Hendes far, Michael Rasmussen, var vågen. Han ventede altid på hende, selvom hun bad ham om ikke at gøre det. Han sad i sin sædvanlige lænestol med et tæppe over benene og en åben bog, han ikke længere læste. Hvordan gik det, min datter? Spurgte han med den blide stemme, som behandlingen havde svækket, men ikke frataget ømheden. Sofie satte sig ved siden af ham, så på ham, så de dybe skygger under øjnene, den blære hud en ugen før, de tynde hænder, der engang var stærke, og som nu holdt en bog med den skrøbelighed, hvormed man holder et minde. Og for første gang i lang tid kunne hun ikke holde det inde, hvad hun bar på. Hun fortalte ham alt. Middagen, oversætteren, løgnene, beslutningen hun tog midt i salen, mens hun følte, at hendes hjerte ville eksplodere. Frygten, stemmen, der lød fast, da hun indeni rystede Prebens ord, stilheden og klapsalværne, der fyldte restauranten, som om verden et øjeblik havde anerkendt, at sandheden stadig havde værdi. Miguel lyttede uden at afbryde. Da hun var færdig, tog han sine briller af, tørrede dem med hjørnet af tæppet og sagde noget, Sofie vil gemme for altid. Ved du, hvad der er det sværeste i verden, datter? Det er ikke at sige sandheden. Det sværeste er at beslutte at sige den, når du ved, det vil koste dig noget. Du gjorde det sværeste i aften, og jeg er mere stolt af dig nu, end da du fik dit stipendium for titler fortæller om, hvad du ved, men det du gjorde i dag fortæller om, hvem du er. Sofie lagde hovedet på sin fars skulder og græd, ikke af sorg, men af lettelse, af træthed, af den mærkelige følelse, der opstår, når man gør noget, der skræmmer en, og opdager, at man overlevede, at det var det værd, at hænderne ryster, mens sjælen vejer mindre. Miguel strøg hende over hovedet, som han gjorde, da hun var barn, og kom grædende hjem fra skole, fordi en klassekammerat havde drillet hende med hendes lappede skoletaske. Han sagde altid det samme. Lappeting er de stærkeste, min datter, for de ved allerede, hvad det vil sige at gå i stykker. Far, Preben Jensen sagde, jeg skulle opsøge ham i morgen, at han vil tale med mig. Miguel smilede. Så gå, for de døre, der åbnes af sandheden, er de eneste, der aldrig lukkes. Klokken 6 om morgenen, da solen knap var begyndt at farve Københavns himmel med orange og lyserøde nuancer, skete 3 ting samtidig forskellige steder i byen. På sit kontor var Peter Nielsen ved at færdiggøre et dossier med alle de beviser, han havde fundet i løbet af natten. Han havde Jørgen Madsens navn, signaturen på hotelregistreringen, Mads falske referencer og en efterforskningslinje, der pegede på noget meget større, end nogen havde forestillet sig. For Madsen handlede ikke alene, han havde forbindelser, han havde ressourcer, og han havde en plan, ingen så komme.
På et hotel i centrum talte David Miller via videokonference med sit juridiske team i New York. Han havde beordret en komplet revision af alle dokumenter relateret til Emmett Smau-forhandlingen, og hvad de fandt foruroligede ham mere og mere. Den falske kontrakt var ikke et improviseret arbejde. Det var et juridisk mesterværk designet af en, der kendte dansk og international lov med en alarmerende dybde. Og i en lejlighed uden elevator vågnede Sofie Rasmussen tidligt. Hun klædte sig i sit bedste tøj, kyssede sin far på panten og gik mod den adresse, Preben Jensen havde givet hende aftenen før. Hun vidste ikke, hvad der ventede hende. Hun vidste ikke, om invitationen blot var en tak eller noget mere, men hun følte noget i brystet, som hun ikke havde følt i 3 år, følelsen af, at hun var på vej hen, hvor hun skulle være. Hvad ingen af dem vidste, hvad ingen kunne forudse var, at Jørgen Matzen allerede var i gang med at flytte sine brikker, at middagens fiasko ikke havde stoppet ham, det havde gjort ham rasende, og hvad han planlagde at gøre nu, sigtede ikke kun mod Preben Jensen, det sigtede også mod Sofie, for Jørgen Matzen var den servitrice ikke en helt tinde, hun var en forhindring. En forhindring, der havde ødelagt måneders forberedelse, en forhindring, der havde blotlagt hans navn, en forhindring, der måtte forsvinde fra historien, og Jørgen Matzen var den slags mand, der fik forhindringer til at forsvinde ikke med vold, ikke med direkte trusler, men med noget langt mere subtilt og langt mere ødelæggende, ved at ødelægge nogens omdømme, indtil hele verden vendte dem ryggen. Sofie ankom til Emmett Smags kontor klokken 9 om morgenen med hjertet bankende i halsen. Bygningen var ikke, hvad hun havde forventet. Det var ikke et glastårn eller en kold erhvervsbygning med receptionister med inddøvede smil. Det var et gammelt byhus i København, restaureret med respekt, med mure af ældre sten og en indre gårdhave, hvor et avocadotræ voksede og syntes ældre end selve bygningen. Ved indgangen over en mørk træarme hang et sort-hvidt fotografi af en kvinde i forklæde stående ved et lærfad, med et smil, der udstrålede en varme, der trængte gennem billedets glas. Nedenunder stod en bronzeflade, Else Jensen, hjertet i det hele. Sofie stoppede foran fotografiet, så i de øjne, der lignede Preben så meget, og forstod uden at nogen forklarede hende det, at den kvinde ikke længere var i denne verden, at Else Jensen var gået bort for nogle år siden, da den sygdom, Preben forsøgte at bekæmpe med klinikere, læger og alle sine penge, endelig viste sig stærkere end enhver formue. Men hendes tilstedeværelse var der stadig i hver hjørne, i hver ret, i hver opskrift, der kom ud af Emmett Smags køkkener som en varm omfavnelse til verden. Hun gik bort 3 år, før jeg kunne bringe hendes mad ud over grænsen, sagde en stemme bag, Sofie. Hun vendte sig om. Preben Jensen stod på gangen i en hvid skjorte uden slips, med ærmerne smødt op til albuerne og øjnene let røde som en, der ikke har sovet, men nægter at klage. Han havde en kop kaffe i hånden og et udtryk, der blandede trætet med noget, Sofie ikke forventede at finde. Fred. Hver gang jeg er ved at opnå noget vigtigt, kommer jeg og stiller mig foran dette billede, fortsatte Preben. Og jeg siger, mor næsten, jeg har sagt det i årevis, hun er sikkert træt af at høre på mig. Han smilede, og i det smil var der mere sorg og mere kærlighed, end der kan rummes i noget ord. Tak fordi du kom, Sofie. Kom ind, vi har meget at tale om. Prebens kontor var præcis som ham, simpelt udadtil, dybt indadtil et massivt træskrivebord. Vægge fyldt med fotografier af hans landsby, hans ansatte gastronomiske messer. I et hjørne, inddrammet i et lille, ydmygt billede, var den første krone, han tjente ved at sælge smørrebrød. Mønten var rusten af tiden, men skinnede i lyset, som om den vidste, den var en skat. Preben tilbød hende en plads og gik direkte til sagen. Han var ikke en mand, der gik rundt om den varme grød. Sofie, i går aftes gjorde du noget, som meget få mennesker i verden ville have gjort. Du tog en risiko, du satte dit arbejde, din indkomst, din families stabilitet på spil for en fremmed. Og jeg vil have, du ved, at det ikke bare bliver en anekdote. Det vil jeg ikke tillade. Sofie åbnede munden for at svare, men Preben løftede blidt hånden. Lad mig tale ud. Peter har fortalt mig din historie. Jeg ved, du har studeret internationale relationer. Jeg ved, du taler 3 sprog. Jeg ved, du opgav din karriere for at passe din far. Og jeg ved, du har serveret borde i 3 år og ventet på en mulighed, der ikke kommer. Han holdt en pause, tog en slurk kaffe og så på hende med samme alvor, som han så på de kontrakter, der kunne ændre hans virksomheds skæbne. Jeg vil tilbyde dig en stilling i Emmett Smag. Ikke af taknemmelighed, ikke af medlidenhed, men fordi det, jeg så i dig i går aftes, er præcis, hvad jeg har brug for i mit team. En, der taler sprog, der forstår forretning, der har mod, og frem for alt, en der ikke lader sig købe. Jeg vil have dig til at være direktør for internationale relationer i min virksomhed. Luften stod stille i rummet. Sofie følte sin knæ ryste under skrivebordet. Hendes mund blev tør. Hendes øjne fyldtes med vand, før hun kunne forhindre det. Preben Jensen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så ja eller så nej, men så ikke, at du ikke fortjener det, for hvis der er noget, jeg har lært i livet, er det, at muligheder ikke altid kommer, når man leder efter dem. Nogle gange kommer de, når man gør det rigtigt uden at forvente noget til gengæld. Og det var præcis,
hvad du gjorde i går aftes. Sofie tørrede tårerne væk med håndrykken. Hun tænkte på sin far, på nætterne hun studerede efter at have lukket restauranten, på de 3 år, hvor hun bar bakker, mens hun følte, at verden havde glemt hende. På de gange hun kiggede sig i badeværelsets spejl og spurgte sig selv, om hendes liv en dag ville være mere end at fylde glas og indkasse og drikkepenge. Ja, sagde hun med brudt, men fast stemme. Ja, Preben Jensen, jeg accepterer. Preben nikkede. Der var ingen kram, ingen fest, kun et langsomt, dybt nik, som hos 2 mennesker, der forstår, at det, der netop var sket, var større end en ansættelseskontrakt. Det var en gæld fra universet, der blev betalt i stilhed. Du begynder i næste uge, sagde Preben. Men først skal du vide noget. Hvad der skete i går aftes er ikke slut, det er kun lige begyndt, og det der kommer bliver svært, meget svært. Han fortalte hende alt, hvad Peter havde opdaget i løbet af natten. Jørgen Madsens navn, underskriften på hotellet, den forfalskede kontrakt, netværket af løgne, der strakte sig langt ud over en simpel købt oversætter. Sofie lyttede til hver ord med vidt åbne øjne, og da Preben var færdig, sagde hun noget, der gjorde ham målløs. Preben Jensen, hvis den mand var i stand til at fabrikere et helt CV og ændre en kontrakt på et overvåget hotel, så har han folk indenfor, folk der giver ham information. Og hvis han allerede ved, at planen mislykkedes ved det første, han gør ved at forsøge at miskreditere alle dem, der afslørede ham, startende med det svageste led i kæden. Og hvem er det svageste led? Spurgte Preben, selvom han allerede andet svarede. Sofie pegede på sig selv med et trist smil. En servitrice uden forbindelser, og hun havde ret, for mens Sofie sad på Prebens kontor og accepterede sit livs mulighed, havde Jørgen Madsen allerede sat sin hævn i værk. Jørgen Madsen var 52 år, et kantet ansigt, der engang var attraktivt, og som nu var hærget af nag og et kontor på Tredive. Et tag i en bygning i Ørestad, hvorfra han kunne se hele byen, som om den tilhørte ham. Han havde bygget sin egen fødevaredistributionsvirksomhed efter at have skilt sig fra Preben Jensen, men han opnåede aldrig den succes, hjemmets smag havde opnået, og det gnavede ham som en termit, der fortærer en bjælke indefra, usynlig udefra, ødelæggende indefra. For ham var Else Jensens opskrifter det manglende stykke, den hemmelige ingrediens, der ville få hans virksomhed til at gå fra at være en blandt mange til at blive en magtfaktor. Han ønskede ikke at skabe noget selv. Han ønskede det Preben Jensen havde arvet, det der tilhørte en kvinde, der ikke længere var der til at forsvare det. Den morgen foretog Jørgen 3 opkald. Det første var til en kontakt i et digitalt medie. En nyhedsside for sladder og skandaler, der levede af rygter som en grib lever af, hvad andre efterlader. Han dikterede en fabrikeret historie. At en servitrice fra Marmorsalen havde afbrudt en forretningsmiddag for at afpresse en amerikansk forretningsmand, truende med at opfinde anklager, hvis de ikke betalte hende et pengebeløb, at servitricen havde en historie med problematisk adfærd, at restauranten overvejede at anlægge sag, alt falsk, hvert ord. Men i en verden, hvor overskrifter rejser hurtigere end sandheden, vidste Jørgen, at historien ikke behøvede at være sand, den skulle bare være troværdig længe nok til at gøre skade. Det andet opkald var til restaurantmanageren Bjarne Madsen. Jørgen kendte ham. De havde mødtes ved begivenheder i den gastronomiske branche. Han foreslår ham med en slanges giftige delikatesse, der bider dig, mens den smiler, at det måske ville være klogest at fyre Sofie, før skandalen ramte restauranten. Han mindede ham om, at Marmorsalen var afhængig af sit omdømme, og at have en stridbar medarbejder på lønningslisten kunne skræmme vigtige kunder væk. Det tredje opkald var til Mats Christensen, men denne gang svarede Mats ikke. Hans telefon var slukket, og lejligheden, hvor han boede, som Peter ville opdage dage senere, var allerede tom. Mats Christensen var forsvundet fra København som et spøgelse, der fordamper, når solen skinner. Artiklen dukkede op på internettet samme eftermiddag. Overskriften var gift destilleret i store bokstaver. Servitrice afbryder millionmiddag og forsøger at afpresse udenlandsk forretningsmand. Den nævnte ikke Sofies navn. Det behøvede den ikke. I Marmorsalen vidste alle, hvem der havde afbrudt middagen ved bord 7, og inden for få timer spredte rygtet sig som en steppebrand. Sofies kolleger begyndte at se anderledes på hende, nogen med nysgerrighed, andre med mistro, og nogle få, dem der altid leder efter en grund til at føle sig overlegne med en knap skjult tilfredsstillelse. Sofie hørte om nyheden ved middagstid, da hendes kollega fra restauranten sendte hende et skærmbillede med en besked, der sagde, så du det her, de taler om dig. Hun læste artiklen 3 gange. Første gang med vantro, anden gang med vrede, tredje gang med en knude i maven, der fik hende til at føle, som om jorden åbnede sig under hende for anden gang på mindre end 24 timer. Men denne gang var det ikke guldet i en elegant restaurant, det var guldet i hendes eget liv. Hun tænkte på sin far. Hvis Miguel sådan nyhed med hvor skrøbeligt hans helbred var, kunne opstandelsen gøre ham reel skade. Hun tænkte på sine naboer, på forældrene til de børn,
Hun gav privatundervisning i engelsk om lørdagen for at tjene lidt ekstra. Hun tænkte på, hvordan en velfortalt løgn kan ødelægge på en dag, hvad en person havde bygget op i årevis. Hendes hænder rystede, da hun ringede til Preben Jensen. Jeg har allerede set det, svarede Preben, før hun kunne forklare noget. Hans stemme lød rolig, men under den ro var der en fasthed, som Sofie allerede begyndte at genkende. Fastheden hos en mand, der havde overlevet hver ting end en bagvaskende artikel. Sofie, lyt godt efter. Dette er præcis, hvad vi forventede, og det er præcis, hvad vi vil bruge til at afsløre Jørgen. De vil ikke ødelægge dig med løgne, det lover jeg dig. Preben Jensen, min far, hvis han ser dette. Din far vil ikke se det skidt. Peter arbejder allerede sammen med en advokat, der er specialist i mediat. Vi vil kræve, at artiklen fjernes, og vi vil svare med sandheden. Men jeg har brug for, at du stoler på mig. Kan du det? Sofie lukkede øjnene. Hun huskede Else Jensens fotografi ved indgangen til kontorerne. Hun huskede Prebens øjne, da han talte om sin mor aftenen før, og hun huskede, hvad hendes egen far havde sagt til hende for blot et par timer siden. De døre, der åbnes af sandheden, er de eneste, der aldrig lukkes. Jeg stoler på dem, Preben Jensen. Peter Nielsen var ikke en almindelig advokat. Han var en mand, der havde lært jura på universitetet, men havde lært retfærdighed på gaden. Han havde forsvaret gadesælgere mod kommunale overgreb, små erhvervsdrivende mod selskaber, der ville knuse dem, og hele familier mod uretmæssige udsættelser. Han vidste, hvordan magten fungerede, og han vidste, hvordan man konfronterede den. Den eftermiddag samlede Peter alle beviserne i et dossier, der vejede som en mursten. Jørgen Madsens underskrift på hotelregistreringen, Mads Christensens falske referencer, sammenligningen mellem Millers originale kontrakt og den forfalskede version, telefonregistre, der forbinder Mads med et nummer, som efter en undersøgelse var registreret i navnet på et fiktivt firma, hvis eneste aktionær var Jørgen Madsen. Men Peter jo da noget mere, noget Jørgen ikke forventede. Han ringede til David Miller og bad om en tjeneste. Miller tøvede ikke et sekund. Han optog en videotagelse fra sit hotel på engelsk, hvor han kiggede direkte ind i kameraet og i detaljer forklarede, hvad der virkelig var sket i Marmorsalen. Han bekræftede, at Mads oversættelser var svigagtige, at kontrakten var blevet ændret uden hans viden, og at Sofie Rasmussens intervention havde været en ærlighedshandling, der reddede begge parter fra en koordineret svindel. Han afsluttede sin udtalelse med en sætning, der ville give genlyd langt ud over det hotelværelse. Den unge kvinde afpressede ingen. Den unge kvinde var den eneste ærlige person ved et bord fuld af løgne. Og hvis verden har nogen mening, burde hun blive takket i stedet for bagvasket. Peter sendte videoen sammen med hele dossieret til 3 steder på samme tid. Til de kompetente myndigheder, til nyhedsportalet, der havde offentliggjort den bagvaskende artikel, og til 5 undersøgende journalister, der i årevis havde fulgt sager om virksomhedsvindel i Danmark. Klokken 19 samme dag ringede Sofies telefon. Det var Bjarne Madsen, manageren for Marmorsalen. Sofie, sagde han med en stemme, der lød meget anderledes end den autoritære mand fra aftenen før. Nu var det en ubehagelig, nervøs stemme, som en, der ved, at han står på den forkerte side af historien. Jeg har brug for at tale med dig. Jeg begik en fejl. Nogen ringede til mig i morges og foreslog, at jeg fyrede dig. Og ja, jeg var ved at gøre det, men så er jeg her. Millers udtalelse og forstod, hvad der virkelig skete. Jeg skylder dig en undskyldning. Sofie lyttede i stilhed. Hun afbrød ham ikke. Hun råbte ikke til ham. Hun mindede ham ikke om, at han aftenen før havde behandlet hende som en problematisk medarbejder, da hun netop havde gjort det modigste i sit liv. Hun sagde blot, tak for opkaldet her, Madsen, men jeg behøver ikke at vende tilbage til restauranten. Jeg har en ny vej. Der var stilhed. Og derefter spurgte Bjarne med lille stemme, hvem ringede til dig for at tilbyde dig noget? Ingen ringede til mig her. Jeg gik hen, hvor jeg skulle være, og for første gang i lang tid føler jeg, at jeg er ankommet. Hun lagde på. Hun kiggede et øjeblik på telefonen i sine hænder og smilede. Ikke med et bredt smil af en, der fejrer en sejr, men med det stille smil af en, der ved, at en fase er afsluttet og en ny begynder. Den aften gjorde Preben Jensen noget, han gjorde, hver gang livet rystede ham. Han kørte i 4 minutter til en lille kirkegård uden for byen, hvor Else Jensen hvilede under et jacaranda-træ, som hun selv havde bedt om at få plantet, inden hun gik bort. Han knælede foran den hvide marmorgravsten. Han lagde hånden på den kolde sten, som om han kunne føle sin mors varme gennem jorden, og talte. Han talte, som han talte til hende, da han var barn, og fortalte hende sine problemer, siddende på køkkengulvet, mens hun malede korn. Mor, de tog det næsten fra mig. De tog næsten dine opskrifter. De tog næsten din smørrebrød, dine frikadeller, dine kager, alt, hvad du lærte mig med de hænder, der aldrig hvilede. En mand, jeg åbnede døren til min forretning for, var den, der planlagde alt. Jørgen, mor, husker du ham? Du kunne aldrig lide ham. Du sagde altid, at den mand havde øjne som en, der tæller andres egne som sine egne. Du havde ret som altid. En blid brise bevægede jacaranda-træets grene. Nogle lille blomster faldt ned på gravstenen, som om træet svarede.
Men der skete også noget godt, mor. En ung pige reddede mig. En servitrice. Ingen lagde mærke til en kvinde som dig, mor. En af dem, som verden ignorerer, men som holder alt sammen med sine hænder. Hun hedder Sofie, og hun har de samme øjne som dig, når du stod over for inddriverne. De øjne, der siger, herfra tager I ingenting. Preben tørrede tårerne væk med ærmet. Han skammede sig ikke over at græde foran sin mor. Det havde han aldrig skammet sig over. Jeg lovede at beskytte hende, mor, ligesom du beskyttede mig. For hvis der er noget, du lærte mig, er det, at når nogen redder dit liv, takker du dem ikke og går. Du gengælder tjenesten, du giver dem tilbage, hvad verden skylder dem, indtil de er lige. Han tog et øjeblik. Han lyttede til græshopperne, vinden mellem træerne, den fjerne lyd af byen, der aldrig sover. Og han huskede noget, Else Jensen sagde til ham, da han var barn og var bange for mørket. Mørket er ikke ondt, min dreng. Det er bare verden, der hviler, før den prøver igen. Den sætning havde aldrig givet ham så meget mening som i det øjeblik. Han rejste sig, børstede knæene af, kiggede endnu en gang på det ovale fotografi indfældet i gravsten, hvor Else Jensen smilede med det samme smil som på billedet på hjemmets Smacks kontor. Du hviler, mor. Jeg tager mig af det. Dagen efter skete 3 ting, der ændrede historiens gang for altid. Klokken 9 om morgenen fjernede nyhedsportalen, der havde offentliggjort den bagvaskende artikel, den uden forklaring. I stedet dukkede en kort note op, der sagde, af redaktionelle årsager er dette indhold blevet fjernet, men skaden var allerede sket. Tusindvis af mennesker havde læst det, og på internettet forsvinder det, der offentliggøres, aldrig helt. Klokken 11 om morgenen mødte Peter Nielsen op hos myndighederne med det komplette dossier. En anklager specialiseret i virksomhedskriminalitet gennemgik beviserne i 2 timer. Da han var færdig, løftede han blikket og sagde 4 ord, som Peter havde ventet på hele natten. Dette er meget alvorligt. Og klokken 15, da Sofie sad i sin fars lejlighed og læste en bog for at distrahere ham fra de spørgsmål, hun vidste, han ville stille, bankede det på døren. Sofie åbnede og frøs. Foran hende, med en buket billige blomster købt på hjørnet og indsunkne øjne fra søvnløse nætter, stod Mads Christensen. Han havde ikke restaurantens perfekte smil for aftenen. Han havde ikke det upåklagelige jakkesæt. Han havde ikke den ranke holdning for den mand, han havde foregivet at være. Hvad han havde, var det udmattede ansigt af en, der har ramt bunden og desperat har brug for at gribe fat i noget, før han synker helt. Sophie, sagde han med brudt stemme. Jeg ved, jeg ikke har ret til at være her. Jeg ved, du sandsynligvis vil smække døren i hovedet på mig, men jeg har brug for at tale med dig, for der er ting, Preben Jensen ikke ved, ting Peter ikke fandt i sine registre, ting som, hvis jeg ikke fortæller dem nu, vil ødelægge flere mennesker, end de allerede har ødelagt. Sofie så stift på ham. Hver selv i hendes krop skreg til hende, at hun skulle lukke døren, at hun ikke skulle stole på den mand, at hun skulle huske, hvad han havde gjort, hvad han havde forsøgt at stjæle, de løgne, han havde oversat med den mund, der nu rystede. Men hun huskede også noget, hendes far engang sagde til hende under en af hans etiktimer, da en elev spurgte om løgnere fortjener at blive hørt. Sandheden vælger ikke. Hvem der siger den? Min datter. Nogle gange kommer den fra den mund, du mindst venter det fra. Og nogle gange er den person, der har løjet mest, den, der har mest sandhed at fortælle. Sofie lukkede ikke døren. Hun trådte til side. Du har 5 minutter, sagde hun. Og hvad Mads Christensen fortalte hende i de 5 minutter, ville ændre absolut alt. For det, der lå bag Jørgen Madsen, var ikke kun en nagende tidligere partner, der søgte hævn. Det var noget meget større, meget mørkere og meget farligere, end nogen af dem kunne forestille sig. Mads Christensen satte sig på kanten af en gammel stol i Sofies lejlighed. Han havde hænderne knyttet, knoerne hvide af trykket og øjnene rettet mod guldet, som om han ikke turde se den kvinde i øjnene, hvis liv han havde forsøgt at ødelægge blot 2 nætter tidligere. Sofie stod op med armene krydset og ryggen lænet mod væggen. Hun tilbød ham ikke vand, hun tilbød ham ikke en sideplads. Han tog den uden at spørge, og hun tillod det, fordi hun havde mere brug for at høre, hvad han havde at sige, end hun havde brug for at smide ham ud. Jørgen Madsen vil ikke kun have opskrifterne, begyndte Mads med en ru stemme, som om årene skrabede ham i halsen, da de kom ud. Det er, hvad Preben Jensen tror, det er, hvad Peter tænker, men sandheden er værre. Sofie rørte sig ikke. Fortæl. Jørgen har mange gæld. Hans virksomhed har tabt penge i 2 år. De investorer, der støttede ham, har trukket deres støtte tilbage. Han er på randen af at miste alt. Og for nogle måneder siden tilbød en gruppe udenlandske investorer ham en redningskrans fuld finansiering til gengæld for én ting. At han skulle overdrage dem distributionsrettighederne til autentisk dansk mad i Skandinavien. Men ikke hvilken som helst mad, hjemmets Smacks mad, Preben Jensens mad. Sofie rynkede panden. Så den falske kontrakt var ikke for, at Jørgen skulle beholde opskrifterne. Den var for at overdrage dem til andre. Præcis. Jørgen skulle være mellemled. Han ville få en enorm provision og redde sin virksomhed. Else Jensens opskrifter ville ende i hænderne på folk, der ville have forvandlet dem til industriprodukter. Fabriks fremstillede mad med navnet Hjemmets Smag. Alt, hvad Preben Jensen svor, han aldrig ville tillade. Stilheden, der fulgte, var tung. Sofie bearbejdede hvert ord og spurgte så det eneste, der manglede.
Og hvad får du ud af at komme her og fortælle mig dette? Mats løftede blikket for første gang. Hans øjne var røde, indsunkne, uden spor af det charmerende smil, han havde brugt som våben ved middagen. Jeg får intet, Sofie. Jeg mister alt. Jørgen lovede mig penge nok til at betale den gæld, jeg har. Min mor er på et privat plejehjem, det billigste jeg kunne finde, og selv det kan jeg ikke betale. Jeg er flere måneder bagud. Da Jørgen tilbød mig det beløb, tænkte jeg ikke på Preben Jensen. Jeg tænkte ikke på opskrifterne. Jeg tænkte kun på min mor, der sidder i en kørestol og undrer sig over, hvorfor hendes søn ikke besøger hende. Stemmen brød. Han græd ikke, men bruddet var så dybt, at det var mere smertefuldt end nogen tårer. Det retfærdiggør ikke, hvad jeg gjorde. Det ved jeg. Jeg kom ikke for at bede om tilgivelse. Jeg kom, fordi hvis jeg ikke taler nu, vil Jørgen finde en anden måde at nå Preben Jensen på. Han har kontakterne, han har investornavnene, og han har en anden plan, der involverer at anlægge et falsk søgsmål mod hjemmets smag for påstået misbrug af opskrifter delt under partnerskabet. Hvis det når en domstol, selvom det er en løgn, kan det lamme virksomheden i årevis. Sofie så stift på ham, og så noget hun ikke forventede at se. Hun så ikke historiens skurk. Hun så en desperat mand, der tog den værst mulige beslutning af den mest menneskelige årsag i verden. Hun tilgav ham ikke, men hun forstod ham. Og nogle gange er forståelse det første skridt mod noget, der ligner barmhjertighed. Jeg ringer til Preben Jensen, sagde Sofie, og du vil gentage hvert ord af det, du lige har sagt til mig. Forstået? Mats nikkede. Forstået. 3 uger senere blev Jørgen Madsen indkaldt til afhøring hos anklageren specialiseret i virksomhedskriminalitet. Peter Nielsen fremlagde det komplette dossier. Underskriften på hotellet, Mats falske referencer, telefonregistrene, den ændrede kontrakt. Og nu Mats Christensens direkte vidner i sagen, der havde accepteret at samarbejde med myndighederne til gengæld for en retfærdig aftale. Jørgen ankom til anklagemyndigheden med sin advokat i sit dyre jakkesæt og med den arrogance, som en, der tror, at penge kan købe sig ud af hvad som helst. Men da anklageren viste ham bevidstheden, stykke for stykke, smuldrede arrogancen som en sandmur foran en bølge. Der var ingen råb, ingen dramatiske scener, kun lyden af en mand, der slugte, mens hans advokat viskede ham i øret, at den bedste mulighed var at samarbejde. Jørgen Madsen blev sigtet for svindel, dokumentfalsk og bagvaskelse. Hans virksomhed blev sat under administration. De udenlandske investorer, der havde finansieret planen, forsvandt lige så hurtigt, som de var kommet, som kakerlakker, der flygter, når lyset tændes. Den dag nyheden blev offentliggjort, var Preben Jensen på sit kontor. Peter ringede for at give ham nyheden. Preben lyttede i stilhed, taggede og lagde på. Han fejrede ikke. Han skålede ikke. Han rejste sig fra sin stol, gik hen til Else Jensens fotografi ved indgangen og sagde blot, så er det slut, mor. Det er overstået. For Mats Christensen var det ikke let. Retfærdigheden anerkendte hans samarbejde, men det slettede ikke, hvad han havde gjort. Han mistede sit omdømme, mistede kontakter, mistede muligheden for igen at arbejde som professionel oversætter i en seriøs virksomhed. Men der skete noget, ingen forudså. Preben Jensen, manden han havde forsøgt at ødelægge, var den, der rakte ham hånden, ikke med et job, ikke med penge, men med noget mere værdifuldt, en mulighed for at starte forfra. Han forbandt ham med en organisation, der hjalp gældsramte med at omstrukturere deres økonomi. Han betalte 3 måneder af sin mors plejehjemsophold, mens Mats fandt stabilitet. Og da nogen spurgte ham, hvorfor han hjalp manden, der næsten stjal alt fra ham, svarede Preben med den enkelhed, som en, der har lært livets vigtigste lektioner ved at lave mad med sin mor på et jordgulv. Fordi min mor ikke lærte mig at gengældslag. Hun lærte mig at løfte den, der falder, selvom det er den samme, der skubbede dig. Det gør mig ikke svag. Det gør mig til Else Jensens søn. Sofie begyndte at arbejde i hjemmets smag en regnfuld mandag. Hun kom tidligt, som Preben Jensen, uden at vide, det havde lært hende. Hun satte sig på sit nye kontor, et lille værelse med udsigt til avocadotræet i gården, og inden hun tændte computeren, tog hun et fotografi af sin far ud af tasken og placerede det ved siden af skærmen. I sin første måned oversatte hun dokumenterne til den nye kontrakt med Global Food Solutions. Den rigtige, den fair, den Preben Jensen og David Miller underskrev sammen, denne gang uden mellemled, uden løgne og med Sofie som officiel oversætter. Da Preben Jensen hørte sine egne ord oversat til engelsk for første gang med præcis den følelse, han havde lagt i dem, blev hans øjne fugtige. Og Miller, der ikke forstod dansk, men forstod følelsen, nikkede i stilhed. Senere åbnede hjemmets smag sin første distributionslinje i USA. Smørrebrød, frikadeller, danske kager. Else Jensens opskrifter krydsede grænsen i emballer, der bar det samme fotografi af kvinden i forklædet ved lærfadet. Nedenunder en sætning, som Preben Jensen personligt valgte. Lad med hænderne af dem, der ikke længere er her, for at omfavne dem, der stadig er her. På åbningsdagen ringede Sofie til sin far fra arrangementet. Miguel svarede med en svag stemme, men fyldt med noget, der lød som flydende stolthed. Hvordan går det, min datter? Far, Else Jensens mad er nu på den anden side af grænsen.
Miguel tog et øjeblik og sagde derefter med den stemme, Sophie ville gemme for altid i den mest beskyttede krog af sit minde. Så var det værd, datter. Alt var det værd. Bakkerne, drikkepengene, de søvnløse nætter, alt bragte dig hertil. Og her er præcis, hvor du skulle være. Da december kom, rejste Preben Jensen til sin landsby i Vestjylland som hvert år, men denne gang var han ikke alene. Sophie fulgte ham, og David Miller, der var fløjet ind fra New York, var der også. På landsbyens torv foran skålen, Preben havde hjulpet med at bygge, stod en kø af børn, der ventede med skinnende øjne. Preben Jensen knælede som altid og begyndte at uddele nye sko et efter et. Til hver barn sagde han det samme. Fødder, der går med værdighed når længere end nogen bil i verden. Men denne gang tilføjede han noget nyt, for ud over skoene var der kasser med sprogbøger. Engelsk, fransk, portugisisk, doneret af Sophie, købt med hendes første fuldløn i hjemmets smag. Så intet barn i denne landsby nogensinde behøver, at nogen taler for dem, sagde Sophie til de forsamlede forældre. Så deres egne ordner verden, som de er, uden at nogen ændrer dem. Preben så på hende. Og i den unge kvindes øjne, så han noget, han straks genkendte, den samme flamme, han havde set i sin mors øjne, når hun lavede mad. Den flamme, der siger, det jeg gør, betyder noget. Det jeg giver vil vare længere end mig. Miller, der ikke forstod ordene, men følte hvert eneste, som om de var musik, tog sin telefon frem og optog en video af øjeblikket. Han offentliggjorde den samme aften på sine sociale medier med en besked på engelsk, der oversat lød. I dag lærte jeg, at de mest magtfulde mennesker i verden ikke er dem, der har flest penge. Det er dem, der har mest sandhed. Og denne sandhed begyndte med en kvinde, der serverede borte og turde tale. Videoen blev delt tusindvis af gange. Historien om Sophie og Preben Jensen nåede verdenshjørner. Ingen af dem kunne forestille sig. Og i kommentarerne blandt tusindvis af beskeder var der en, Sophie læste 3 gange, før Thor slørede skærmen. Den var fra en servitrice i København, der skrev: I dag turde jeg tale på mit arbejde. Tak, Sophie. Tak, fordi du lærte mig at forklæde ikke tager din stemme fra dig. Den aften, da landsbyen var stille, og stjernerne dækkede den vestjyske himmel som et tæppe broderet med lys, gik Preben Jensen alene til kirkegården, hvor hans mor hvilede. Han knælede foran gravstenen, lagde hånden på stenen, og for første gang i mange år sagde han ikke, næsten mor. Han sagde, vi er her, mor, din mad krydsede grænsen. Din smørbrød omfavner folk, der aldrig kendte dig. Og pigen, der reddede mig, giver bøger væk, så børnene i din landsby kan lære sprog, så ingen kan lyve for dem med ord. Jacarandatræets blomster faldt igen ned på gravstenen, og Preben smilede. Du sagde altid, at mad er den måde, de der ikke længere er her, fortsætter med at omfavne dem, der stadig er her. Du havde ret, mor, som altid. Han rejste sig, børstede knæene af, kiggede på den stjerneklare himmel og trak vejret dybt. Fyldte lungerne med den rene luft fra den jyske hede, den samme luft, han havde indåndet som barn, da han gik barfod 3 kilometer for at nå en skole uden tag. Og han gik tilbage til landsbyen med sko på fødderne, med hjertet fuldt og med den stille vished om, at livets mest værdifulde ting ikke underskrives i en kontrakt. De arves med hænderne, beskyttes med sandheden og deles med verden, en ret ad gangen.